Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi have en pudekamp. Det bliver så også 3 mod ham, den lille. Vi vil lige starte med vores aldre og sådan noget, så I kan se, hvor unfair det er. Okay, vi starter med mig. Jeg hedder Mads Emil og er 10 år. Jeg hedder Oliver, er 11, og det er mig, Mads, der ejer Danish Gaming and Challenge. Og jeg hedder Andreas, og jeg er 8 år. Jeg hedder Frederik, og jeg er også 10. Ja. Okay, lad os starte med dig. Du starter, så holder du fucking kæft og lægger dig ud. Yes! Okay, så vil vi lige lave klassikeren. Vi lægger lige Han er vild, den her. Han er vild til den her pudekamp. Jeg sværger, han er vild. Wow, slå af. Slå af, de fluer, det var. Så laver vi klassikeren. Du er kraftet med ned. Så er der klassiker her. Og så er det bare med den her pude. 10 gange. Og så er der kraftet med kæft. Det er sådan, man skal få sin lillebror til at holde sin kæft, ikke? Ja, det er det. Det her, det var også min måde til at få sin lillebror til at holde sin kæft. Så skal man bare gøre. Jeg står ikke helt stort ud på ham. Det er bare flot, det her. Og vi står bare alle to. Nå, det var bare en lille kort video, vi lavede for at vise, hvordan man slipper af med sin lillebror, når de er rigtig irriterende. Og tager ens penge og ens slik, ikke? Jeg vil bare sige farvel. Og så jeg håber, I synes, den her video er sej. Læg dig ned. Så bare subscribe og giv et like, hvis I synes, den er god.